Hej, Karina. I dag er det Grinas fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun synger sig en gave, for som hun har ønsket sig i rummet. Dejlig chokolade og kager til. Hurra. Ønsker du får en rigtig, rigtig god dag i dag. Og en god fødselsdag. Lige præcis. Og du får mange lykkelige år her fremover. Jeg elsker dig. Og ja, nu kan du selv se, hvordan han fyrer den af. Ikke, William? Ja. Det er din store søster. Hun har fødselsdag. Ja. Don't so his. Det er din store søster. Det er din store søster, der har fødselsdag. Ja. Lige præcis. Det er Karina. Jeg er ved at lave bad nedenunder, så det er derfra, jeg har på. Så. Vi skal se en film. Okay. Men have en rigtig, rigtig god fødselsdag. Hils alle sammen. Og hils Scarlett også. Og have en god fødselsdag. Hej Griner, tillykke med fødselsdagen. Håber du har haft en god dag i koldt vejr derovre. Vi har det rigtig varmt her. Så savner dig. Håber I har det godt. Hils mange gange. En lille, giv hende et kys. Send et par billeder. Ha' det godt. Ciao, ciao. Peace. Ciao. Se cuida, Karin. Se cuida. No, que não quer, não quer.